OB spiller lige nu Europa League-kamp mod schweiziske Young Boys. Inden kampen havde schweizernes fans svært ved at opføre sig ordentligt. En betjent fik flere slag af en Young Boys-fan, da han forsøgte at tale gruppen til ro på turen fra Odense Centrum til Odense Stadion. En anden blev anholdt ved Odense Stadion, og der blev kastet med både flasker og kanonslag.